At være passioneret for biler handler ikke om at købe det nyeste eller det vildeste eller det dyreste i 2021. Bilpassion er en del af alle samfundslag. Om du er rig eller fattig, så har 98% af danskerne råd til at købe en bil. Men alle biler gør jo det samme. De kører fra A til B, du putter brændstof på, og så tænder de. Men mængden af penge, du kan investere i en bil, går fra et brugt PlayStation 5 på den blå avis, til en procentdel af et lands bruttonationale produkt. Hvorfor er folk parat til at investere så ustyrlige summer i et køretøj, som kan præcis det samme som en rusten Golf? Vi kender alle svaret. En bil handler om at blive set i. Om du ved det eller ej, så er det det, der er tilfældet. Det handler om at vise vores position i samfundet. Fremvise de usagte ord om vores status. Det er sådan, det er. I skal huske på, at vi mennesker ikke er født med påfuglefjer eller gule zigzagstriber ned ad ryggen som en giftig frø. Vi ligner alle sammen hinanden. Ingen kan kende forskel på os. Men det her, det er vores zigzaglyn. Det er den måde, vi kan vise omverdenen på, at vi er bedre end dem. Men det store spørgsmål er, når du investerer så store summer i en bil, er den så i virkeligheden pengene værd? Tøj, kunst, mad kan også koste en formue. Men hvordan adskiller det sig fra en bil? Tag for eksempel et billede af P.S. Krøyer, Skagensmaleren. Koster 150 millioner kroner. Er det mere værd end et egetræ malet af en lam mundmaler fra Birkerød? P.S. Krøyer har jo ikke brugt længere på sit billede end den lamme mundmaler fra Birkerød. Kunst er subjektivt. Det er holdningsbaseret. Det kan skifte fra i dag til i morgen. Der er bilen anderledes. For lige nu, i dag, her, der kan du stikke din subjektivitet skråt op og smide din analyse af pokkers til. For det her er verdens bedste bil. Og ja, det var den absolut dyreste bil, du kunne købe i 1987 i Danmark. Men mine damer og herrer, det her er en Rolls-Royce Corniche Mulliner Park Ward. Intet er bedre. Sorry, det var måske en lille smule patetisk det der med det høje musik og hesten også og sådan noget der. Men prøv at høre her. Det her er meget specielt. Meget specielt. Fordi at, nu har jeg bilrevyen her fra 1987 med en flot Sierra RS Cosworth bagpå. Bare lige for at sætte det i perspektiv. I 87 der kostede en Lamborghini Countach S Quattro Valvole 2,7 millioner kroner. Lige der. Det er ikke noget jeg finder på. Det er det man kunne købe hvis man ville. Men det, med den her koster så 3,6. Det koster 1 million kroner mere. Og hvorfor? Fordi at en Corniche Coupé, som det her ikke er, tager ca. 21 uger at håndbanke, sy, altså slibe, svejse, sætte sammen og lakere. 21 uger. Men det her er ikke coupéen. Det her er cabrioleten. Og den tager 35 uger at lave. 35 uger. Det tager 35 sekunder at lave en folkevogn op. Det er derfor, den koster det samme som en stor villa i Hellerup. Lad mig lige uddybe det lidt mere. Åbner du døren her, så står der den her fine platte her. K
Coachwork by Mulliner Park Word Rolls-Royce Motors. Og Mulliner er en herre Mulliner, og Park Word er en anden herre. Det er så til to mennesker, som er coachworkers. Og det betyder på godt gammeldags dansk, karetmager. Altså, de har lavet den her bil i hånden. Altså, det er sandt for detalje. Og håndarbejde kan slet ikke sammenlignes med noget andet. Det var kun nogen Rolls-Royces, der var bygget af Mulliner og Park. Og man kan sige, at håndbygget i England i 1985, det er et andet ord for, at dørene snart falder af. Det sådan er det bare. Men der var ikke noget galt med materialerne. Fordi jeg skal... Nu, prøv at se her. Tæpperne er ægte og tykke. Jeg ved ikke, kan I prøve at se her? Det er fuldstændig som at klappe et får, der ikke har været klippet i 32 år. Kører du din hånd rigtig hurtigt henad her, så får du spindre ind i hånden. Det er derfor, jeg har handske på. Fordi det her, det er ægte ædeltræ. Det vejer lige så meget som en færge. Men det er ægte træ. Hvornår har I sidst set ægte træ? Det har I ikke. I har ikke set ægte træ i lang tid. For du må ikke bruge det mere på grund af Amazonas og folk i indianertøj. Altså, kvaliteten på den her bil her er faktisk så høj, at den var ca. 50% dyrere end den mere Aldi-agtige Silver Shadow. Det siger meget. Og den er bygget til en bestemt type mennesker. Og jeg er ked af, hvis der går en lille bitte smule MeToo i den her. Men den er bygget til gentlemen. Til mænd. Rige, aristokratiske assholes, som ved, hvad de vil have her i livet. Og har penge til det. Det er det. Der er ikke sparet på noget. Alt er ligesom deres hjem. Vulgært. Og det bedste er det bedste. Jeg er målløs over, hvor fedt det her er. Det er bare, altså... Ja, jeg er født i en forkert tid. Jeg burde være barn i 1930'erne. Jeg havde også været... Jeg havde set tyndere ud dengang i hvert fald. Der var ikke så meget med. Men det har også været godt for mig. Men hvor er det perfekt, det her. Og så til maskineriet, som dronning Margrethes far havde sagt. Det her er en 6,7 liters V8 med hestekræfter. Jeg ved ikke, hvor mange den har, for det er ikke noget Rolls-Royce skildrer med. Og der er to regler, når du går ind i en Rolls-Royce-forretning. For det første må du aldrig nogensinde spørge, hvor mange hyper de har, for der er ikke nogen, der ved det. Og for det andet må du ikke spørge, hvor meget den koster. Så siger de bare, you can't afford it. Men jeg har regnet mig frem til, at den har omkring 210 hestekræfter. Og det vil sige, at den kan accelerere fra 0 til 100 på omkring 10 sekunder. Kunne den dengang, det er længe siden. Og så kan den måske køre 200 km i timen. Men det har aldrig nogensinde været mere ligegyldigt. Det, der så er meget vigtigt i den her motor her, det er det der kar derovre. Ja. Altså alt det her, det er sådan noget hydraulikolie. Som sørger for styretøjet, affjedring og bremser og sådan noget der. Og hvis der ikke er olie på den her, så kan du ikke bremse. Det er meget kompliceret. Og som jeg sagde før, så er det håndbygget, så tingene falder af. Nu er jeg ikke Rolls-Royce-mekaniker, men jeg kan fortælle jer en ting, at det her muligvis er den mest komplicerede motor at arbejde på i hele verden. Fordi den ser sådan her ud her. Der er ingen, der ved, hvad der foregår. Altså det her, den her halskæde her, det er din cruise control. Den sætter gassen fast med den her. Det er helt vanvittigt. Det skal I bare lige være opmærksom på. Altså det kører skide godt, men altså det skal bare ikke rigtig gå i stykker. Til alle dem, der ikke ved, hvad Rolls-Royce er, så har I virkelig et stort problem. Lad mig lige hurtigt forklare det til jer meget, meget enkelt. Rolls-Royce er fra 1904. Og det her er et brand, som revolutionerede autoindustrien fuldstændig. Altså indtil 1970. Der var det her den mest luksuriøse bil, og den eneste luksuriøse bil, du kunne få. Der fandtes ingen konkurrenter. Inden vi kører videre og laver den obligatoriske 0-80. Wow, jeg lige glemt at sige. Det er fordi, at alt er britisk og rigtig lækkert her, men gearkassen er noget, der hedder en Turbo Hydromatic 400 fra The US and A General Motors gearkasse. Ja. Jeg har lige set, hvordan den laver 0-80 senere, men nu skal vi snakke detaljer, og der er lige et par få ting. Jeg bliver nok lige nødt til at slukke motoren nu her, fordi det er det, jeg skal sige til jer nu. Det er meget interessant, og det kræver, at I lige hører efter et sekund, fordi det er den mest spændende historie, I nogensinde har hørt i jeres liv. Den der kvinde, der sidder derude på toppen af Rolls'en, det hedder The Spirit of Ecstasy. Og hvis Rolls-Royce er fra 1904, og den først kom i 1910, så
så var der en årrække, hvor Rolls Royce ikke havde den. Og grunden til, at Rolls Royce satte den på, det var fordi, at de var simpelthen så trætte af deres mærkelige, selvglade kunder, der satte alle mulige mærkelige ornamenter på. Altså, de første Rolls Royce havde sådan en guldhund eller en statue af dem selv, fordi de simpelthen ikke kunne være i deres egen krop over, hvor fedt de havde det, ikke? Og så blev Rolls Royce nødt til at finde et eller andet, som symboliserede deres bil. Altså, et fast ornament. Og til det, der hyrede de en meget, meget anerkendt skulptør, kaldt Charles Sykes. Problemet med ham der Sykes, det var, at han var ret doven af natur. Han kan ikke rigtig lave det der ornament fra bunden af. Så han gik ud i sit skur, og så fandt han blandt alle sine skulpturer sådan en prototype på et ornament, en anden kunde havde bestilt. Men det interessante er, at den oprindelige skulptur, som han bare genbrugte, var lavet til en kunde, som ville have afbildet sin affære. Derfor der hed den oprindelige ting foran The Whisper. Fordi pigen står med fingeren foran munden, mens hendes tøj er ved at blive flået af. Og det er jo ikke bare sådan en statue, ham der kunden vil have ude i sin have. Han vil have den på sin Rolls Royce. Han vil have sin affære uden tøj på, foran på sin Rolls Royce. Som han kører i kirke med sammen med konen. Det er jo helt sindssygt. Kunden til det oprindelige ornament var ingen ringer end Lord Montage af Bewley. Helt rød i hovedet, jagthunden inde i bilen, potegrar, alt muligt syge ting, ikke også? Og så sin affære på fronten af sin Rolls Royce. Altså, der er en pige, der har stået model til den her skulptur her, og hun hed Eleanor Velasco Thornton. Men pointen er bare, at Charles Sykes leverer Rolls Royce nye logo, altså et patenteret varemærke, som er en anden kundes affære, som han har fået lavet om til sølv. Prøv lige at forestille dig, at du er pædagog i en anden vuggestue, og du har en affære med en af børnenes forældre, som er meget rig, som så afbilder dig, og sætter sig på foran på din Rolls Royce, ikke? 4 år efter, at hendes ansigt er landet på forsiden af alle Rolls Royce'er i hele verden, der dør hun. Tragisk, meget ung. Hun sidder i en eller anden luksuskahyt i et dampskib på vej mod Indien. Skibet hedder SS Persia, SS Persien, ikke? Og der sidder hun selvfølgelig sammen med ham der Lord Montage Bewley, eller hvad pokker det var. Og så sidder hun og drikker te med ham, og så bliver skibet skudt i sænk af en tysk ubåd. Hun dør, falder ned til bunden af havet som en tung bronzestatuette, og han overlever selvfølgelig, fordi et eller andet, ikke? Det er kun noget, der sker i England i 1910, det der. Og gud, hvor gad man godt være en del af det. Man kan sige, den oprindelige statuette, The Whisper, er en lille smule anderledes end den her, fordi at, det var meget pornografisk med hendes tøj, der fløj, og bryster var ud over det hele og læber. Nu er brysterne blevet til vinger, fordi det er mere politisk korrekt verden, vi bor i nu, desværre. Desværre. Det var ikke mig, der skulle have holdt den her tale. Og så er der interiøret. Jeg har glædet mig til det her, fordi der er virkelig meget at sige. Jeg vil sige, det første jeg gør i dag, og ikke til hverdag, men jeg ved ikke, om man gjorde det i 85, det er, at man lige tager en drink, inden man skal køre. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Undskyld, jeg bander, men altså det. Der er sådan en her, altså det er selvfølgelig Sterling Silver, Rolls Royce logo i her i døren, og tilhørende krystalglas. Altså der er jo ikke, det er jo ikke Cola Light, der ligger i den her, vel her? Ej, for pokker altså, der er ikke noget i. Når du så i 1985 har drukket din whisky, så er du parat til at køre. Og så er det så, at du sidder og kigger ud over det her layout her. Og det er meget karakteristisk for Rolls Royce. Altså hvis du kigger på en 2021 model, så har du ting som det her herovre her med din lys og så videre, som er det samme. Og så har du en masse knapper, som man lige skal forstå, hvad er. Og der er flere knapper her, og der er knapper der og så videre. Og vi kan lige meget, meget hurtigt gennemgå dem, fordi det, man bliver nødt til at forstå, hvad det er. Ovenover din bar, hvor der er lys og nøgle, hvis din kone skulle finde på at tage det fra dig, så er der dine vinduesknapper her, og det er bare sådan en lang linje. Der står ikke, hvad det er. Jeg har aldrig nogensinde fundet ud af, hvad for et vindue, der ruller ned først. Det er nyt hver gang, så det er lidt svært at finde ud af. Hernede under, der har du muligheden for at indstille dit sæde, og så har du dørlåsene her og dit håndtag. Og så kan man lige putte noget andet sprut der, hvis man har brug for det. Det er ligesom at sidde i sådan en båd, det her, fordi den gynger selvfølgelig meget, men der er også sådan, altså der er sådan en svenskbygget lystjagtstemning her, fordi du har sådan, du har sådan guldskruer i de træ. Det er så kun, når du ser på både det her. Det giver ingen mening. Jeg vil sige, der er en vis sygdom ved biler i 60'erne, 70'erne, 80'erne og den grad også i 90'erne. Det er mængden af nøgler, man får, når man køber en bil fra dengang. Altså, der er 6 nøgler til én bil. En er til barskabet, en er til dørene, en er til bagagerummet, en er til at starte bilen, og en er til handskerummet. Hvad er det for noget?
Hvor skal jeg sidde og bruge tid på det her hver gang? Er det den her? Nej, den her. Prøv at se, er det ikke sindssygt det her? Det er den. Det er den. Nu ser vi, den kan. Så ja, Gud skal tak og lov. Lad os se, den kan starte. Ej, hvor gik det hurtigt. Brake pressure, det er det, jeg snakker om. Det skal lige i gang, ikke? Oxygen sensor, det vil jeg tro. Det skal lige i gang. Men det er simpelthen fordi, at det er en gammel bil, og man skal helst ikke køre de der lampelys, og så kan man ikke bremse. Når du har tændt din bil, så skal du starte din lys. Der er ikke noget, der er automatisk her. Det her, det er slukket. Det er parkering, og det er din almindelige lys. Når du så skal putte langt lys på, så sidder det ikke her. Det sidder hernede, ligesom på en gammel lastbil fra 1912. Der er en knap. Nu er der langt lys. Nu er der ikke langt lys. Prøv at se, så bliver den blå. Blænder jeg hesten? Du blænder ikke hesten. Du blænder jeg hesten. Det skal man lige huske, når man lige gør ting, ikke? Hernede under, der sidder oil level. Det vil sige, det er her, du tjekker din oliestand på bilen. Og det gør du ved at holde den inde, den her knap her. Og så skal du kigge på benzinmåleren. Nu trykker jeg den ind. Er der olie på? Ja, den er helt fyldt. Har I nogensinde set det før? Nej. Nedenunder der har du din kølertemperatur. Herover der har du batteri, og så har du også olietryk. Går vi ned her, så har du aircondition, som på alle andre biler her. Der kan du bestemme, hvor meget blæst du vil have i skallen. Din hazardblink, og det ved jeg ikke, hvad betyder det. Så er en mærkelig lyd. Hvad betyder det her? Herover der har du din temperatur udvendigt og dit ur, og så har du også muligheden for stopur, hvis du gerne vil køre på en Nürnbergring den her. Her der har du din radio. Hernede der har du muligheden for at ryge rigtig meget, og den er blevet brugt, kan man se her. Og her har du verdens største askebæger. Det ser stort ud, ligesom isbjerget med Titanic. Det bliver større, når man hiver det op. Prøv at se her. Kæmpe askebæger. Fedt. Her der har du muligheden for at tage din kalesje op og ned, og så er muligheden for at ændre dine spejlvinkler. Tænk, at det ikke er manuelt. Flot. Jeg er fuldstændig oprigtigt meget imponeret over den her bil her, og jeg tror især, at det er kvaliteten på bilen. Fordi I skal tænke på 80'erne og 70'erne for den sags skyld i England var meget svære tider for bilindustrien. Altså, Rolls-Royce gik jo konkurs i 1973, fordi de forsøgte at lave en flymotor og sådan noget der. Og så sagde den bare til staten, stop! Ingenting. Og så blev firmaet nationaliseret, og så blev det delt op. Nogle lavede flymotorer, og andre lavede biler og sådan noget der. Så det er en meget sådan økonomisk trængt Rolls-Royce, der bygger den her bil her i 1985. Men de har bygget den sygt godt, og den kører fuldstændig perfekt. Og det er imponerende, at man med ryggen mod muren kan bygge noget, der er så godt som det her. Kæft for jeg roser den. Hernede er der mulighed for at tænde dine vinduesviskere. De er ikke særlig gode. Så er der mulighed for at trykke på den her grønne knap her. Jeg har ingen anelse om, hvad det er, det her. Det er fint nok. Her er der muligheden for at ændre lysstyrken på dit display, og muligheden for at åbne din benzindør. Lige ned under speedometeret, så er der muligheden for at vælge, hvilket gear du er i her. Det gør du med den her amerikanerstang her, og her der sidder så indstillingen til cruise controllen. Hernede der blinker du, og her der dytter du. Så er det her. Jeg åbner mit handskerum. Det er meget, meget stort og tungt, og jeg tror, det er et stykke brænde, det her. Det vejer 25 kilo. Herinde ligger instruktionsbogen. Se, kornisen, den er grøn. Fedt. På side 6, der er der en meget fed passage, som jeg gerne lige vil læse op for jer her. Det er School of Instructions. Det er til den nye ejer. Eller er det? The course is intended primarily for chauffeurs who are undertaking the care of Rolls-Royce and Bentley motor cars for the first time. Det her er jo ikke til dig, der køber bilen. Det er til din chauffør. Fordi det er jo ikke nogen, der kører de her biler her, som ejer den. Det er jo chaufføren, der skal forstå bilen og gøre den parat. Så hele den her instruktionsbog er bare til chaufføren. Du skal bare sidde og ryge ved siden af og drikke. Ej, jeg kan godt vide, hvem ejeren var. Hvem var manden, der i 85 købte den her bil her? Ja, det ved jeg ikke. Men jeg kan vise jer, hvor den er købt. Det er meget interessant her. Den er solgt af en fyr. Fedt navn. Beverly Zone. Det hedder han seriøst. Beverly Zone. I New York. 47th East. Hvor er det vildt, det der. Det er Wolf of Wall Street, det her. Det er meget populært i 2021, at bilfabrikanterne skriver deres navn og lygtesystemet inde i lygten, som sådan en marketingstunt. Men det gjorde Rolls-Royce også i dengang her. På grund af de her lidt mærkelige hælderlygter her, som man ikke kan bruge til noget, så har de sat Rolls-Royce-logoet udenpå. Så er der dørhåndtaget dråbeformet. Føles som sådan en dyr fransk rydeski. Virkelig, virkelig lækkert. Og så når man så skal åbne døren, så skal man ikke hive. Du skal trykke og hive. Meget populært i 80'erne. Og så åbner døren nogle gange. Nedenunder der har du dit hul til nøglen. Mærkeligt, at de ikke har sat det der. Det bryder lidt designet med sådan en cykellås der.
hjulet er meget rundt. Altså det hele er meget rundt. Altså den her hvide er rundt. Det her er rundt. Det her er rundt. Altså det er helt klart det mest runde hjul, jeg har set nogensinde. De her ældre Rolls-Royces har ikke vægtet logoer her med sådan en anden cool-lighter, der kører rundt og sørger for, at de her holder ned. Så de er altid skæve. Men det er også fint, når det andet er bare blær. Bagenden er et masterpiece. Min favoritdel på bilen. Udover Spirit of Ecstasy. Bare clean. Simpel. Nem at forstå. Ikke gammel. Ikke moderne. Bare midt imellem. Nummerpladen er super ulækker, men jeg kan ikke få plads til vores prøveskilte her, fordi den er fra USA og lidt lille, men to udstødningsrør hver side, og så bare et lækkert håndtag. Hvad er det her? Det er Collision. Det her det er et cover til Collision, fordi jeg gerne vil køre rundt med taget nede og vise, at jeg er meget rig. Så har jeg så puttet det her cover på her, fordi ned under det her, der ligger Collision. Flot og ordentligt, og nej, den er ikke manuel. Den er selvfølgelig elektrisk, det koster samme som et hus i Hellerup, hvad jeg regnede med. Men det her er bare fordi det er lidt pænere at køre med cover på. Det tager 3 timer på. Men altså, når det så er der, så ser det meget fedt ud. Det første, man har lyst til, det er ikke at køre stærkt. Du har ikke engang lyst til noget. Du har ikke lyst til at drikke, eller trække vejret, eller kysse din kæreste, eller din kone, eller vende nogle penge i Eurojackpot, eller et eller andet. Du har ikke lyst til noget, du har bare lyst til at sidde her. For det her det er den mest behagelige bil, jeg nogensinde har kørt i mit liv. Den er ikke hurtig. Jeg fatter ikke, den kan have så bløde gearskift, når den er fra USNA, den her gearkasse her, og fra 85. Det, der gør den her bil anderledes end alle andre biler, og, nu, og jeg vil så sige, at man kan ikke rigtig sammenligne den her bil med nogle andre biler, for der er ikke nogen, der kommer i nærheden af Rolls-Royce. Mercedes og BMW, de er fuldstændig vanvittige at nævne den. Det nærmeste er nok en Bentley, men ikke engang en Bentley er så godt, fordi en Bentley handler meget om fart. Det er sådan en speedmaskine. Altså, siger, at de har en blød undervogn og sådan der, men Bentley er meget med lyd og kører 330 km/t i deres flying spur og alt muligt, og det er fint. Buha. Det her, det er luksus. Det her, det er blødheden, der afgør det. Ikke noget som helst andet. Derfor er det her den mest komfortable maskine, der nogensinde er bygget i verden. Og jeg kunne køre 40.000 år i den her, og stadigvæk have en ret skæv ryg. Men det var fordi, den var der, da jeg satte mig ind. Den blev ikke skævere. Prøv at mærke, hvordan man bare føler sig royal her. Man drejer rattet med sådan en lille finger, ikke? Tænk, en bil fra 85 har bedre servostyring end sådan en City-knap i en Fiat 500. Jeg er så ked af, at I ikke er med i det her. I kan se på mit ansigt, at jeg simpelthen synes, at det her er noget af det fedeste, jeg har prøvet. Fordi det er første gang i 6 år, jeg ikke er stresset. Jeg kan godt være, at den snart springer i luften, og jeg skal snart være til et eller andet awardshow med firma, fordi vi er en anden pris og sådan noget der. Jeg har sgu også. Vi er familie, mand. Man er så isoleret fra alt andet, og har det så godt, at man faktisk har tid til at tænke dybe tanker. Tirrende tanker om død og evighed. Alle de tanker, man ikke har plads til i hverdagen, fordi alle de små, ligegyldige problemer fylder noget. Det er fordi, den her, den isolerer en. Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke? Kører ind i det her sving her, så mærker du, hvordan hele bilen bare læner sig. Men ikke på en ubehagelig måde. På en sofistikeret måde, ligesom et gods, der sætter sig over 700 år. Du mærker det ikke. Du kan bare mærke, at det ser lidt skævt ud. Det er det fineste, England kan lave det her. Det er et stykke af det bedste af England. Og selvom, ja, Rolls-Royce i 2021 er ejet af BMW, så bliver de stadigvæk bygget den dag i England. Din Volvo bliver bygget i Kina. Din Ford bliver bygget i Sydamerika. Altså, der er ikke noget tilbage af noget som helst. Det her er en af de eneste bilmærker i verden, som er tro over for deres historie. Prøv at tænke på det her. Får du et piskeris, eller en ny kniv, eller en anden fancy salatslynge, wow, fedt liv, så siger du til dine venner, fordi du er stolt, at du har fået, det her det er Rolls-Royce'en af salatslynger. Det her det er Rolls-Royce'en af biler, fordi det er en Rolls-Royce. Den bedste bil i verden. Den er 0-80 nu. Det kan vi godt her. Ej, vi skal have lidt mere plads. Jeg tager et sving med de tilladte 60 km i timen. Man burde nok kun køre 40 her. Jeg ser lige, hvad der sker. Wow, shoot! Meget, meget, meget. 80% hældning. Det var lige før, der var slagside der. For jeres skyld, så gør vi det her. Altså, dronningens far havde vindt sig i graven over ligegyldighed. Nu kører vi 0-80. Rolling start, go.
80. Er det vildt? Tænk, at den er fra 85, den her. Den er virkelig langsom. Det er jo ikke bare for sjov, at vi har den her bil med. Det er jo ikke bare fordi, jeg er ude at køre en tur. Det er jo fordi, at den her bil er til salg hos os. Og når I synes, den er så flot, som den er, så er det jo fordi, at den er fuld restaureret. Fuld restaureret. Den ser helt ny ud. Husk nu, at dørene falder af på 80'er biler, så det er klart, der vil altid være nogle ting. Men du kan ikke få en bedre cornice til det her. Det man kan sige, lidt af problemet lige nu, det er, at klokken er ved at være 4. Folk skal hente deres børn og hjem fra arbejde, og jeg har stadig min tuxedo på, altså min smoking, i lejre, i en åben Rolls Royce Cornice. Folk tror, jeg er syg. Det kan jeg ikke, det her. Jeg måske til at tage op der. Så kan man sådan kigge i stykker med på. Ej, for pokker altså. Folk kigger. Lad os bare sige det. Folk tror, at der er en anden TV2-film, der er i gang med at optage noget nu.